bliver i hvert fald svært at hente best in class. Så lad være at sige sådan nogle dumme ting. Altså, så er det jo, vi griner af dig, så Brailsford. Når du sidder helt skaldet og snakker om marginal gains, og det bare bliver... Ja, sorry. Det kan du kun sige, når Søren er her. Ja, det er rigtigt. Jeg trækker det tilbage. Men det, altså, så sidder man til, ved du, hvad du laver? Altså, ved I, hvad I har gang i? Og samtidig skal vi også høre på de her ekstremt dyre stadionbyggerier og fornyelse. Ja. Det bliver sådan... Er det ikke noget med, at i nogle lande, altså der betaler man ikke skat, hvis jo, der ikke er tag på. Jo, præcis, det står det er sikkert, det laver, vi ender med at bygge... Vi ender med, at Radcliffe, han er jo også i skattely i Monaco, han bygger et stadion uden tag. Så vandet, i stedet for det pisser igennem taget, så pisser det bare ned hele tiden. Generelt. Hvis I troede, det var vådt før, så skal I bare se, hvad det nye stadion bliver til. Vi betaler ikke skat af lortet, det pisser bare ned. Ikke tag på. Det bliver en gladiator. Ja, det bliver sådan en kolosseum, og gladiatorerne, de er bare døde derinde.